alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Fortnite med min ven Marius igen. Jeg har ikke så meget mere at sige, udover I må gerne må like og subscribe. Hola Alfa, Alfa. Nej, jeg mener Oliver. Hvad? Du ved godt, ham der Patrick, han har været inde for 5 minutter siden. Okay, men hvis I like og subscriber, så trykker Marius ready. Håber jeg. Så like og subscribe. Så trykker Marius ready. Og hvis I... Hvad? Som I vel har gjort. Ja. Så nu må I meget gerne like og subscribe. Og så laver vi verdens bedste video. Vi spiller... Inden vi lavede den her video, så tog vi lige et game, og vi kom på tredje plads. Tredje. Han kan ikke huske det. Vi kom på tredje. Ja, vi lander sgu i hold. Jeg lander i det hus, hvor jeg fik en legendary chest. Vi spillede også et andet game. Og der landede jeg et hus. Jeg lander i det samme hus, som jeg gjorde i det andet. Ja, men jeg lander i... Ja. Og så var... Men... Så fik jeg en legendary chest, en P90. Og så skreg han bare og grin. Hey! Yes! Nej. Jo, det er det, jeg husker. Det er ikke... Ja. Det er jo også... Hvor frik er Holly henne? Ja. Nu ved jeg godt, hvor Holly er. Jeg skal lande i det samme hus. Og jeg skal lande i det samme hus, der fik en let til David. Tjæs, Amelie. Hvorfor hopper du allerede, Marius? Ja, det var ikke med vilje. Hvad? Så land i Hollywood. Eller lad mig et andet sted. Nej, vi lander Holly. Okay. Nå, som I kan se, er jeg hoppet. Det var dernede, hvor vi var tæt på at vinde, mand. Var det? Ja, yes, det var. Eller det var der, jeg døde. Du døde sgu da ikke i Holly. Jeg døde sgu der, hvor min mor kom. Lander vi nu derovre? Nej, vi lander Holly. Nu er jeg alligevel lander over derovre, eller... Oliver, der er et land, der kan ikke dig. Hvad mener du? Nå, jeg lander i det her hus i stedet for. Og YouTube, Oliver har en... Jeg lander i det her hus. Oliver, han har en lille problem. Jeg lander i det her hus. Er det godt med dig, Oliver? Der er alle de hus, jeg landede i, så var der en, der landede. Eller alle de hus, jeg tænkte. En SMG! Fedt. Han har en suppress. Ikke så fedt. Eller... Jeg kan nok godt... Jeg håber, jeg kan klare ham det. Som jeg selvfølgelig godt kan. For jeg er jo king of the world. Ja. Jeg har lige dræbt to defaults. De har begge to default skins. Den ene var en default dreng, havde default. Det var ikke engang hans teammate. Sick. Nå, men nu fik jeg da hans. Hvor er din suppress skud? Eller ikke suppress skud. Hvor er jeg skud henne? Hvorfor ikke? Er dig, der har taget bilen, Marius? Wait, what? Nu føler jeg mig ikke tryg her mere. Selvfølgelig gør jeg det. Jeg hader det bare. Åh, der er skud der. En armor box. Lige nu søger jeg ikke efter, pas på mig! Hjælp, Marius! Øj, jeg sprang hende med granater! Akuman, gå der! Marius, Akuman er lige deroppe! Om bag busken! Nej, jeg døde til hende, der er nok! Hvorfor tog jeg ikke den medkit noget før?
Jeg har ikke engang lagt mærke til, at jeg har et medkit. Ja. Jeg tror, jeg kastede det ud af vinduet. Ej, gjorde du? Jeg tror, jeg kastede det ud af vinduet. Og hvis du gjorde, så havde jeg nakket dig. Så havde jeg nakket dig på mandag, hvis du kommer. Marius, hvorfor kom du egentlig ikke i nødpasning i skolen i dag? Nå, det er fordi, vi har fri hele ugen. Nå. Vi har været på morgen. Nej, ikke morgen. På fredag. Der er kul der. Ja, tak. Har hun også, har du nogle skud til mig? Nogle, hvad hedder det? Den skal jeg ikke. Har du nogle pistolskud? Ja. Nå. Det mangler jeg. Han er vist herinde i huset et eller andet sted. For jeg så Aquaman, han løb direkte forbi mig, også da vi var nok. Jo, jeg har taget det. Er der? Nej, det var bare til det. Nå. Jeg går ind i solen. Og mig. Der er lidt langt. Der er varmt. Nå, men... Jeg kan ikke tage... Vi skal ikke have æres, for det er vel. Hvor er det? Der er mange, der går efter. Nå, det... Ja. Vi dør sikkert bare. Åh, oh, nej. Nu dør vi. Jeg kan se æredroppet. Og vi er verdens bedste folk. Danmark. Der kommer en bil bag ved os. Ja, det ved jeg godt. Ja. Jeg kan så tage en bil. Og kører der, og kører I væk. Pas på, der er Ayogata her. Jeg gider altså ikke fejl. Jeg hader Ayogata, Marius. Det skal ikke her, det er. Der er nogen her. Der er nogen i Reaping. Det ved du, vidste du ikke det? Hey, det var min skud, det er min skud. Assault rifle skud var der. Vi må ikke svømme her, Oliver. Nej. Vi svømmer. Når skiltet er væk, så nu er der ikke nogen regel om, vi ikke må svømme her. Har du pickaxe? Ja, det har jeg måske. Jeg tror altså, vi går en forkert vej, Marius. Vi skal altså lige... Vi skal forbi Ayogata, nu er det der. Nå, nu tror du på dig, Ayogata. Du sagde det ikke, for her der var jeg jo godt fået. Jamen, det var derovre ved huset. Mm. 36 tilbage, vi vinder. Det kan jeg sgu ikke allerede sige. Eller kan jeg? Nej. Jeg tager nogle af de der ildflue ting med. Jeg kan ikke engang se, jeg jo godt. Nu kommer du alligevel. Ja, slap af. Slap af, mester. Hvad står der på det der skilt? Ja, du fik. Jeg skal lige sige, at pickaxe den her bus. Jeg skal... Nej, jeg kunne træ. Kan du ikke lide træ? Jo, jeg kan. Du gad bare ikke have træ. Nu har jeg lige farmet et stort et. Stor sten. Master XP coin hernede. Ja, jeg lige får ja. Nå. Like og subscribe stadigvæk. Hvis vi vinder, så vil jeg meget gerne like og subscribe. Så må I like. I må like 1000 gange. Hvis jeg den her video får 10 like, så laver mig og Marius en challenge. Hvor vi kun må bruge ja, grå våben. Og så kan det også være, at vi laver en. Okay, der er guld her. Tak. Der er guld i den. Ja. Tak. Og så kan det være, at vi laver en med grønne våben. Og legendary. Det kommer vi til, hvis der kommer... Kun hvis I giver os et like. Nej, hvis vi får 50 like eller sådan. Nej, Oliver. Du skal ikke kigge ind til zonen, hvor langt er det? Der er ret langt. Hvad? Der er langt. Hej mor. Er det ikke langt? Jo. Hej. Jeg har savnet dig, mor.
skal vi nakke den? Ja. Det er for guld. Jeg tog ikke noget. Nå, jeg tog en mat. Vi skal bare skynde os væk. Tager vi en anden til? Nej, vi tager. Nej, hvis vi skal forbi her, skal vi være snede. Ej, oh god. Jeg tror lige, ej. Jeg har bare overhovedet ikke set guld her. Marius, giv mig det. Ja, det ligger derinde. Vent på mig. Ej, så gider jeg ikke, hvis du går. Hvad? Der, hvor langt er der? Ind i zonen er der. Hvem lever? Marius, hvem lever? Er der... Øj, en Laputini! Laputini? Jeg kan ikke finde noget at sige. Nu er vi lazy. Nå, vi tager den! Hvad? Ui, jeg skulle lige noget loot ned. Nu skyder jeg bare random. Skal vi se, om jeg kan ramme et menneske? Nej. Jeg skyder byen ned. Skal vi se, om jeg kan dræbe nogen? Jeg vil se, det er nemmere at dræbe nogen. Hvis vi har skudt hele byen ned, så er det også nemmere at finde den. Nå, jeg har fundet ham. Jo, jeg kan. Nej, der er også en oppe på taget. Du kan ikke. Nå, nej, så kan jeg ikke. Og stormen kommer også. Ja, der er han. Jeg tør ikke at kigge stormen. Nå. Det var alt for den her video. Hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne smide et like og subscribe. Vi ses i næste video. Farvel!